Vi har lige sat os ned i, hvad var det, Shinkansen hedder det? Vi kører med Shinkansen fra Kagoshima til Kurume. Og derefter så tager vi et helt normalt tog fra Kurume til Yufu, som er der, hvor vi skal bo. Så vi er ankommet til Yufu. Nu er vi på vej hen til vores hus. Det var en ret god togtur, faktisk. Jeg synes, den togtur. Det var meget dejligt, meget relaxing. Altså, man kiggede bare på bjergene, naturen, byerne. Det hele var bare dejligt. Og man kunne sove, man kunne sidde ned, man kunne lægge sig ned. Hvad kunne man ikke? Man kunne spise. Nogle af de der... Samuel, prøv at se den. Der er en skildpadde. Ja, den skildpadde. Jeg kan godt fange den, det er fordi jeg kan ikke zoome nok igen. Du åbner. Velkommen. Så skal lige se på Svilja. Kom ind. Vi starter her med stuen, som er ret stor. Det her, det er svarende til, hvad vi boede i før. Absolut massiv tv. Yes. Så kommer vi ud til gangen. Her har vi gangen. Og hvis vi vender den anden vej rundt, har vi Vi har simpelthen kønsopdelte toiletter. Så meget plads har vi. Så det ene toilet, det er til os andre, og så det andet toilet, det er til Mathias. Yes. Så hvis vi... Man må ikke skide, by the way. Ikke der, mand. Der må man ikke skide, hvis man er mand. Yes. Så hvis vi bevæger os ovenpå, så har vi vores soveværelser. Yes. Og en meget, meget lækker udsigt. Så hvis vi tager et kig på det første værelse, så har vi det er sådan futons, vi bare har foldet ud her. Og det er mig og Martinez, der sover her. Så tror jeg giver mikrofonen til Otto, han vil gerne præsentere, hvor han skal sove. Ja, det ikke japanske rum med normale senge. Det er et værelse. Vi har så mange sådan små stole med bord alle steder, både på den her første etages gang og nedenunder. Og selvfølgelig har vi crazy view også her. Her der spiser vi 100% morgenmad, hvis vi kan finde noget mad. Har vi selvfølgelig også lige et tredje værelse bare for good measure. Vi er simpelthen ikke... Kæft for han sej ham der. Men hvis vi var flere mennesker, havde vi boet herinde. Vi har bare ikke brug for pladsen. Og så lige den... vi mangler lige det sidste rum nedenunder. Fordi for enden af gangen hernede... Vi præsenterer vasken først. Så har vi vores elskede vask. Som ikke er fornøjet. Det er din grill. Og så har vi vores meget fornemme badeværelse. Men hvem kommer til at bruge det her, når vi har... Ja. Men hvem kommer til at bruge det her, når vi har vores egen lille spa? Got the onsen. Her kommer jeg til at sidde om morgenen i hvert fald. Fødderne i vandet og kigge ud over udsigten. Ja.
Hvad er det for nogle sko, du har på? Er det ikke vandresko? Jo, Hvorfor det? det er fordi, at i dag, der har vi valgt at gøre noget meget spændende. Det er, at vi skal derop. Ja, det er lidt for højt for os. Vi skal hike. Det kan jeg ikke huske, hvor mange kilometer. Men jeg ved, at højden kommer til at være, eller hvad, stigningen kommer til at være på 800 meter. Siger man det? Stigning på 800? Er det ikke mere end 800 meter? I don't know, vi skal bare derop, og vi skal... Ja, vi skal have det dårligt. Vi skal have det sjovt. Vi skal have det hårdt. Vi skal have det... I don't know. Vi er nu på vej op. Andet kan jeg ikke sige. Let's go. Vi er nu nået til det første checkpoint. Det er 700 meter inde i rejsen. Der er en bænk. Det er meget dejligt. Det her, det kommer til at tage en evighed. Vi skal sygt fucking højt op. Og vi er ikke særlig højt oppe endnu. Også selvom det ser sådan ud. Ja, der er ikke så langt til halvvejs. Vi er 355 meter oppe nu. Vi siger, det er hårdt. Men udsigten der. Stack break? Nej. Ja, wet and split her. And split. Og jeg købte så mange snacks faktisk. Jeg har mange snacks. Vigman, han har det super godt. Nej. Jeg er ret død. Hvad med din mor, der ser med? Hvad har du at sige til hende? Could you snack break? Det kan jeg ikke anbefale der. Vi er næsten ved toppen. Sådan halvvejs, cirka. Men man kan se det meget tæt på nu. Ja, det bliver på meget dejligt. Men ellers er toppen lige der. Lige der. Hvor meget vi har gået. Måske ikke. Vi kunne ikke se over. Du kan godt filme, hvor meget vi har gået her, dog. Sådan, vi har gået herfra. Og så mangler vi det gule. That's pretty good. Ja. Og udsigten bliver bare bedre og bedre. Det bliver meget stejlere. Skal se.
Så vi nåede toppen. Vi nåede toppen. Hvad siger I så, gutter? Hvad siger I så? Fucking fedt. Det er virkelig vildt. Altså prøv at se udsigten. Man kan se 1%. Man kan se 1% af Japan her. Det skal bare lige tænke over. 1%. Okay, vi er nu tilbage nu. Technical problems. Vi kan se en vej derovre. Det er motorvejen. Det er den største japanske motorvej. Men er det det, okay? Nej, jeg siger bare nu. Jeg er videre. Vi nåede toppen. Yay. Hvor lang tid tog det? Det tog Var vi hurtigere end normalt? Det tog os 2 timer og 17 minutter. Vi er hurtigere end normalt. Vi skal også lige ned. Altså, der var nogle kinesere, der sagde, at det er meget svært at komme ned end op. Så vi bliver heroppe. Vi kommer ikke ned. Vi bor her. Det er resten af vores... er det sandwich? Ja. Vi har lige en frokostpause. Ja. Vi er nu kommet helt ned fra bjerget, og det gik rigtig fint. Hvad synes du om oplevelsen? Det var mega sjovt. Især vejen ned. Det gik meget hurtigt ned faktisk op, men det plejer det sådan også at være. Vi rammer Spanien efter det her. 100%. Det var den tur. Jeg tænker ikke, der sker andet i dag. Det var nok højdepunktet. Så er det bare Spanien, når vi kommer hjem. Tak for at I så med.